Kai er kommet op med 4 forskellige legetyper, delt op i kamp, held og lykke, efterligning og forvirring. Kamplegetypen beskriver sportsgrene, konkurrencer, hvor at legen går ud på at finde en vinder eller en taber, og er typisk regelbaseret. Legetypen held og lykke kommer typisk til udtryk i f.eks. brætspil eller terningeleje. Der er en konsekvent uvished til stede, da man ikke kan forudsige det endelige resultat. I efterligningslegene påtager man så typisk en anden rolle, men lader som om man er en anden. Det kan fx være børnene, som klæder sig ud. De leger mor, far og børn, politi og røver. Og på den her måde har legen sine egne handlinger, sprog og mimik. Forvirring er særlig interessant, fordi det går i retning af kaos og uorden. Det er ofte typisk baseret på voldsomme lege, hvor der er risiko og ikke aner, hvad resultatet ender med. Jamen, vi har lavet nogle tillidsøvelser, som vi så har delt ind i den didaktiske relationsmodel, hvor vi så vil komme ind på de følgende punkter. Målet for den her øvelse, det var at styrke tilliden mellem de forskellige individer i studiegruppen, og derved ligesom lave et grundlag for bedre at kunne samarbejde, fordi man netop bryder en grænse ved at give sig over i andres hænder. Og indholdet, det er den helt klassiske fald bagover øvelse, hvor der står en person her, eksempelvis, og falder bagover, så er der 2 bagved, der griber. Så man skal ligesom overlade det, at man ikke kommer til skade til andre. Så på den måde så opbygger man et bånd til de andre, et tillidsbånd. Så er vi også processen, så er meget det med, at denne gang så valgte vi at lave det til dem. Men man også kunne lade dem, eller inddrage dem i aktiviteten, og spørge dem for eksempel, hvad synes I, når vi siger tillid, hvad tænker I så på? Og så få en lang dialogisk samtale ud af det. Udover det har vi også valgt at tage vejlederrollen, da vi startede ud, med at vise dem, hvordan man gør det, og sørge for, at der ikke kommer til at komme nogle skader, så de også ved, at man skal holde på hinanden og hjælpe. Og så efter det lod vi dem selv gøre det, så de ved, hvad man skal gøre det, men de også kan gøre det selv hurtigt bagefter. Vores rammer har vi har valgt at gøre det inde her i salen, da lige nu er alt for koldt udenfor og glat. Man kunne gøre det udenfor, hvis man havde et form for blødt underlag, for eksempel græs eller noget andet, der er lidt blødere i det end bare asfalt. Udover det, så har vi også forudsætning. Vi har valgt, at vores målgruppe her, det var vores medstuderende, vores studiegruppe jo, fordi aktiviteten godt kunne gå til dem, da vi alle sammen godt kunne bruge det med at støtte, og fordi vi lige er helt nye. Så det med at få mere støtte til hinanden er en rigtig positiv ting at få. Det var meget det der med at bryde nogle grænser, altså sammen med nogle mennesker, man ikke sådan kender super godt. Måske kunne blive lidt kedeligt, hvis man var mange mennesker og skulle gøre det, fordi så står man bare lidt. Jeg synes, det var meget sjovt, fordi jeg synes, sådan noget er grænseoverskridende, så jeg synes også, det var sjovt faktisk at se på de andre, om det gik galt, eller om det gik godt. Jeg synes, det var meget fedt, fordi at du skal ligesom have tillid til dine medmennesker bag dig. Jeg synes også, det var en meget fin tanke med, at man gjorde det sammen med sin gruppe, fordi man ligesom skal, du skal også stole på din gruppe sådan i andet end bare den her øvelse. Vi har benyttet Malcolm Russes model i videoen, impulsen, for videoen var vores drive og motivation for skabelsen og iscenesættelsen af denne. Sansningen kom til udtryk, fordi vi mimede i filmen, media, fordi vi valgte at optage processen, håndværket var vores læringsforudsætninger, fantasien kom til udtryk, da vi blandt andet fantaserede et køleskab og fjernsyn, leg var rummet, hvori vi skabte filmen, kreativiteten fik frit løb og flow blev opnået.
Vi har benyttet en model over kreative processer. Vi har gennem den kreative udfordring om at skabe et legende rum af egne byggematerialer, blevet eksperimenteret, kreative og fantasifulde. I sådan grad, at der blev skabt en nærværsskulptur, hvor social bånd og integration var nødvendig og derefter blev skabt. Kronborg. Hvad laver I? Vi vil ind på Kongensborg for at få fat i den skat, han besidder. Det får I ikke. Den er kun min. Min alene.